Syrius i dag, konkurrencen til Bolot. Vi har anden sidste træning i dag inden konkurrencen, og den skal have noget ryg og noget biceps. Og den skal bare have alt, hvad der er træk, så det bliver ikke nogen tunge løft eller noget, men der skal noget blod derud, og vi skal have en fed træning, så det glæder mig til.
så skal vi træne ryg og biceps, lave lidt cardio. Skal vi have lidt mad. Kører stadig ret lavt her, de næste indtil i morgen. Stille og roligt begynder at fylde kulhydrat på i dag. Der er 200 gram kylling, 5 mandler, 4 slag riskiks. Det er det, så må vi tænke os i resten. Hvad skal I lave? Vi skal til at koge noget kylling nu. Det er sådan set det. Så skal jeg lige have en måltid nu med lidt riskiks og noget kylling og lidt tomat. Business on the low, low. I'm just trying to get you out the friend zone. Cause you look even better than the photos. I can't find your house in me there. Driving through the gated residential. Found out I was coming to the friend zone. Keep on trying to hide it, but your friends know. Call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love it when you touch me. Not feel me, not fucked up. That's real me when I'm fucked up. That's real me, yeah. Hej venner. Så er anden dag i Marbella ved at være overstået.
Jeg startede med at hente Stefan i morges. Stefan, som står og filmer nu, og som laver de her YouTube-videoer, og den vlog her, som vi vil prøve at lave hver dag her over de næste 4-5 dage. Så kørte vi lige hjem og fik lidt at spise, og så har vi været ude at træne. Fik skudt lidt videoer der også, og lavet noget cardio, og så var vi ude at handle, og så kom vi tilbage her igen og spiste lidt mad, og har vi været lidt ved poolen og hygget, så jeg har fået lavet lidt arbejde og sådan noget, og nu har vi lige været op og øve noget posering her til sidst på dagen. Og det er meget sådan dagene går her. De sidste, der er meget ventetid, og man er egentlig i sådan en venteposition, hvor man bare glæder sig helt vildt til at komme i gang på lørdag igen. Man har stadig rigtig fede træninger, og som I kan se, så skal vi fandme ikke klage over stedet, vi bor. Det er et sindssygt lækker sted, og ja, det er sgu super fedt. Hvad skal der ske? I morgen, der har jeg den sidste træning inden konkurrencen. Så det bliver også noget med, at vi står op for et måltid og måske går lidt ned og får en dukkert i poolen, og så kører vi ud og træner sådan hen over middag, og så er det sgu sidste træning. Og så skal der også bare øves en masse posering her de sidste par dage. Det bruger jeg gerne meget de sidste par dage på, og lave en masse både friposering, men også en masse standardposeringer, og få, så det sidder lige i skabet. Og så starter jeg stille og roligt i morgen med at kappe op. Det bliver også godt. Kører lavt sådan det første af dagen, og så hen af aften, så begynder jeg at skrue op for kulhydraterne. Vi er som sagt 4 dage ude, og i morgen i dag, og så i morgen, så er det så 3 dage ude. Og det er typisk der, jeg starter med at fylde lidt mere kulhydrater på systemet, så vi kan tørre lidt ud og blive lidt mere fyldt at se på. Jeg kan godt mærke, at jeg begynder at være godt flad igen nu. Hvad fanden skal der ellers ske i morgen? Så skal vi, tror jeg, vi skal lidt ned og kigge i Port Benus og se havnen dernede. Og Stefan skal også se det, og Susie har heller ikke været her før, så hun skal også lige ned og se, hvad der foregår dernede. Det er et meget lækkert sted, hvis man ikke har været det før. Så torsdag, der sker ikke så meget. Der skal vi ikke rigtig træne eller noget. Fredag, der starter det så lidt. Der skal jeg have farve på, og jeg skal til indvejning, og skal jeg på scenen lørdag, så går det stærkt derfra. Så de næste par dage bliver lidt lange. Men vi hygger, så vi har det godt. Hvis I har nogle spørgsmål, nu er det her som sagt den første vlog, vi prøver at lave. Vi vil lave en hver dag, som sagt. Og hvis I har nogle spørgsmål til den næste, som vi skyder i løbet af morgen, og Stefan kan klippe dem sammen om aftenen, så still jeres spørgsmål i kommentarfeltet, og så skal jeg prøve at tage nogle af spørgsmålene op i den vlog, vi laver i morgen. Tak fordi I kigger med. God aften.